Altså, jeg går bare... Ja, du skal jo følge mig med rundt, så, hvis du skal have den. Fordi nu går jeg så herned til bordet. Hej. Hej. Nu gør jeg det meget pædagogisk, fordi vi er på... nu er vi faktisk... Nu bliver vi optaget. Okay. Det er sidste omgang. Ja. Min opvasker, den virker nu, så det betyder, at jeg begynder at... Du får rent glas. Ja. Nej, det har jeg ikke fået hele aften. men nu har jeg rent glas til i morgen. Ja. Så vi ses i morgen. Ja, det gør vi her. Tak. Så, men I kan jo godt lide nogen sidste, hvis I vil, ikke? Så vi er jo pædagogiske hernede. Det er godt, vi vil. Ja, det vil vi gerne. Altså 1,78. Så skal vi ikke sige, nu går jeg over til det andet bord, og så siger jeg lige det samme, nogenlunde, bare på engelsk. Ja. Og så ses vi op bare en dag efter. Ja, det gør vi. Fedt. Ja. I wasn't gonna tell you to go. Yeah. Don't put words in my mouth. You come across it very aggressive. So this is a last call. Yes. Are you okay with last call? Yeah. So last call. If you need anything. Okay. I'm gonna start closing things up, but. Yeah. Yeah, we're a nice place, so love we want you to have a final nice experience here on Vista Bowl. Love the beer. Yeah, I love the beer. Love the experience. What about the company? Love the music. Yeah. What about the company? Yeah. I'm not sure about that. You brought it on yourself. But you actually brought the company. Brilliant company. Yeah. The ambience is set fantastic. By, this is what when we go to restaurants and places in Aberdeen, we weigh up the seating, the drink. If there's food, obviously, but it's the, just the ambience of a place. So this ambiance. Is, I feel like that's a very long way of you saying you want me to cook for you. That would be lovely. Next time. So yeah, but this has been absolutely lovely. We've enjoyed it so much. Service, but quality of friendliness. So what's been good? The beer. And I'm not a beer drinker. The beer. I don't drink beer. God. This has been this and what we had before. I can't remember the name, sorry. But it was lovely. Yeah. First class service. Thank you. Come Thank to you. Aberdeen. Invite me to Aberdeen. I will come when you invite me. Do you know that next year we are having tall ships? Have you heard of the tall ships? Having the what? The tall ships. Tall ships. The tall ships are the You've heard that in Copenhagen. Now we do have two. We are having 60 in Aberdeen. 60 tall ships. 60 tall ships. It that's a lot of tall ships. Amazing. We do have the tall I don't know if that's a lot of tall ships or if it's lot. Just... It, it sounds like a lot. Because but. We have the harbour, we have the structure to have them there. It's going to be absolutely amazing. We do have a tall ship festival in Denmark. So I'm gonna go out and look at my dishwasher and then I'm going to come back and then it's last call. Okay. Nu stiller vi den bare her. Så kan man se, hvad der sker nu. Så kan man se, hvad der sker. Så i dag er det torsdag. Det er pop-up på dialekt. Det er den 1. august. Mm. Nej, det passer ikke. Jo, det er den 1. august. For nogle er det den første uge tilbage på arbejde. For andre er det den sidste uge tilbage på ferie. Og du kom på besøg. For nogle er det øltid. For nogle er det øltid. Også inklusive. Ja, og jeg sidder sammen med Kasper og Nikolaj. Ja. Og hvordan kender I to friske fyre hinanden? Jamen, vores bindeled er jo faktisk lige gået. Jeg har arbejdet på skole i 4 år, fra 19 til 23 på start. Og i den tid har jeg jo drukket masser af specialøl og købt lidt hister her, når jeg ikke har været på arbejde. Ja. Det var faktisk... over i toghandlerne, hvor Kasper engang arbejder på lille ølfærdske salgsted. Og faktisk inden jeg mødte ham, der solgte jeg ret meget af hans øl, uden at vide, hvem han var. Ja. Det var jo hans meget klassiske. Så ville jeg også have handlet Fuck the Police. Jeg tror på skole fik vi en 90-120 liter. Vi fik den på en onsdag, og jeg blev forelsket i den her øl, som dengang havde en lille undertone af æblejuice, frisk sæson i pæ, dengang. Og den, det var en varm sommerdag tilbage i den 19, og der kunne jeg bare sælge det 120 liter på 4 dage. Så der var alle de fede væk lørdag aften, tror jeg. Sådan.
Så der... Og hvad har vi? Vi har fået noget i glasset nu. Jeg har lige skænket sin sæson. Den her belgiske stil, som... Nu har jeg hørt en podcast. Jeg kan høre mange podcasts. Og der er findes en, der hedder Ølpotten med Carsten Bertelsen og min gode ven Peter. Og der forklarer Carsten Bertelsen lidt om de forskellige ølstiler. Han har den her røverhistorie. Jeg antager den røverhistorie. Om at det hedder en sæsonøl, fordi det var den øl, man gav til sæsonarbejderne. Og man gad ikke give dem mere løn. Oh. Men til gengæld dem, der så lavede den bedste øl, det var så også dem, der fik den bedste sæsonarbejder. Eller de bedste sæsonarbejdere. Så hvad skal vi smage efter noget, eller skal vi... Det er, for mig er det jo lidt bare sådan en sommerbællebajer. Det er lidt sådan en ikke-funky, ikke-super-humlet. Fordi vi også giver den en lille skud humle alligevel. Men den bliver faktisk humlet med en tysk humle til sidst, så det giver lidt mere græs end frugt, som det jo normalt gør sig i, når man laver humlet øl. Og så er der bare en masse dejlig korn, og så har vi også smidt lige 16% ro i. Det giver lige sådan lidt en krydret undernote, og lidt federe krop. Spændende. Skal vi smage på? Skål. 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 Det er jo den, vi alle sammen drikker. Det er den, vi alle sammen drikker. Skål. Så kan du fortælle, hvad du ser til det. Nu kan du være lidt på spotlight i dag. Ja, umiddelbart lidt mere bitter. Sådan spids i det. Meget bund. Ikke så meget næse, ikke så meget eftersmag. Dejlig behagelig, synes jeg. Nem at drikke mange af. Nem at drikke mange af. Og hvis man er sådan i sådan en klassificering, er det så sådan en pilsner? Eller er det... Så er vi i den, der hedder en sæson. Det er simpelthen sin egen kategori. Det er kategori. Sin helt egen. Jeg plejer lidt, når jeg skal sælge den til folk, fordi det er ikke alle, der forstår, hvad en sæson er. Det kan jeg jo høre også på, hvad der sker nu. Det er lidt en hvedøl. Uden hvede og uden hvedølgær. Den benytter sig af det, der hedder en sæsongær, og så har vi jo så sjovt nok kommet ro i. Jeg tror også, der er en lille smule havre. Men den har lidt de der kvaliteter, den der lidt sødme. Den der lidt fedme fra hvedeølen. Så er den også lidt uklar. Ikke lidt så meget som en hvedeøl. Men jeg synes, den tiltaler lidt det samme publikum. Folk, der ikke rigtig vil have noget, der er for bittert. Og folk, der ikke vil have noget, der er for frugtigt. Som heller ikke er en pilsner. Ja. Så når du navngiver øl, så hedder det noget med musik? Jamen alt er jo opkaldt efter en sang. Ja. Og nogle gange bliver det lidt obskurt. Og denne her, den hedder Soul Swimming. Og den er nok også, den falder nok i den obskure del. Jeg plejer at have tre hovedregler. Det skal være enten genkendeligt, sjovt eller poetisk. Soul Swimming vil jeg jo nok smide i den poetiske afdeling. Og det er bandet B-Cake, som de færreste kender. De fleste kender Ringens Herre. Og de fleste kender De Fire Hobbitter. Og hvis man har set den bare mere end en gang, eller måske bare en enkelt gang, så kan man faktisk godt huske, der er faktisk en af de her hobbitter, der synger. Og nu sidder jeg lige og kigger på jer. Inde på, hvor de kommer ind på Prancing Stallion der. Jeg mener, det er i starten af træerne, nu er det længst ned til Ringens Herre, og jeg vil kalde nørderne på nakken. Pippen for, hvad hedder det? Det er ham, der ikke er Dominic Monaghan. Ja, ham, der bliver så også. Så jeg kan aldrig huske, om det er Mary eller Pippen. Nu skal man tænke sig om, ikke? Jo, ellers så får vi nørderne. Men det er også, hvis vi ikke siger for meget, så får vi i hvert fald ikke nørderne på nakken. Så kan vi bare sige, at vi anerkender, at der er fire hobbitter, og en af dem synger. Men en af de to fjorde. Og han har så et band, der hedder BK. Og jeg ved ikke, der var et eller andet ved hans meget lyse stemme, som jeg faktisk godt kunne lide. Og det er jo kun, fordi jeg er 200 år gammel, men jeg tænker på Night Swimming af R.E.M. Ej, der er det er ikke 200 år, men og du holder dig godt så. Tak skal du have. Ja. Tak. Men night swimming kunne også være, at det er lidt mere, det lyder også som om man drukner. Tænker jeg, night swimming, så kommer jeg straks til at tænke på Jeff Buckley. Det skal man lade være med. Altså ikke at tænke på Jeff Buckley, men man skal lade være med at drukne, når man er ude og night swim. R.E.M. har også været op og vende et par gange i forhold til titler på øl. Men indtil videre er vi kun i dag i hvert fald nået til BK. Og så også sådan, så du siger sjovt, så når jeg så kigger op, så fuck, F.O.G. Da Police. Da Police. Ja. Og det er jo gode gamle hiphop-dage. Det er jo N.W.A. Ja. Det vil, er det, er vi ikke så langt tilbage, det er 80'er hiphop, men det er 90'er hiphop, så vidt jeg husker. Men ja, den er jo lidt humoristisk, og det er faktisk vores første øl i nye klæder. Den allerførste øl, vi lavede, hed Haze of the Rising Sun.
efter Animals nummeret House of the Rising Sun. Lille fjollet brand. Lige præcis. Ja, og det var en hazy IPA, vi havde lavet, fordi en ting er, at vi godt kan lide de her lidt obskure sæsoner, Amber Waves, Amber Lager og Brown Eagle og sådan nogle ting. Men jeg tænkte, vores første øl skal også være en stor succes, vi er nødt til at lave noget, masserne vil have. Så det blev en hazy IPA. Og den fik så det her lidt fjollet navn, og så skulle vi brygge den igen på et nyt bryggeranlæg, lidt mindre bryggeranlæg. Vi skiftede simpelthen ned i gear for at lave flere forskellige øl. Og så blev den bare ikke særlig hazy. Den blev lidt tåget, men den blev sgu ikke rigtig hazy. Så sådan i 11. time, så måtte jeg jo finde på et nyt navn til den. Den blev også lidt lettere i alkoholen. Og så sad jeg og tænkte, okay, vi har noget tåge. Kan man lave et dumt pun på det? Og så tænkte jeg, det er jo fog. Foggy, fog, fuck. Der har vi noget sjovt der. Og så søgte jeg jo egentlig bare på overlap mellem bandeordet og tåge. Ja. Og så endte vi på, at den skulle hedde Fuck the Police. Ja, altså jeg kommer til at tænke på, fordi jeg har jo gået i skole et par timer syd for San Francisco et par år, og der ligger min yndlingsradiostation, den hedder K-Folk i San Francisco. Og dem, der er store fans, ligesom Deadheads, de hedder selvfølgelig Fuckheads. Ja. Og det betyder så, at man kan jo så bruge de der ord det var det. På en løsluppen måde, som er meget sådan San Francisco, Berkeley, ja. Wadey-agtig, ikke? Og det er jo også, der, vi har faktisk fået den godkendt af et par politimænd. Der er efterhånden en del politimænd, der har fået den, mens jeg har set det, og de har alle sammen synes, det var grinagtigt sjovt. Så du ved, at de er politifolk også? Ja, på nær én politikommissær. Det synes han godt nok ikke var sjovt. Det var til en smagning ude i Køge, i menu derude. Sådan noget after hours, hvor folk kunne gå rundt og smage en masse, jeg tror, det var 20 bryggerier. Og der var en, han havde fået et glas, og så kiggede han på den, og kiggede på dåsen, og kiggede på mig, og kiggede tilbage på dåsen, og kom over til mig og sagde, hvad hedder den her? Ja. Med meget autoritet i stemmen, meget mere end jeg kan præstere. Og så siger jeg, men den hedder Fuck the Police, og jeg forsøgte at sige det med et smil på læben, men jeg kunne godt se, at han var ikke glad. Nej. Så sagde han, det er ikke sjovt. Så gik han. Havde han noget på, der indikerede, at han... Nej, han nåede lige at sige, det er ikke sjovt, jeg er politikommissær. Og så gik han. Men hvordan er det, fordi hvordan finder man det ud af, om folk er politifolk? Jeg har hørt noget med i hvert fald brandmænd. Det er sådan, altså hvordan ved man, folk er brandmænd? Det er fordi de altid fortæller det. De er sådan meget Jamen, det er jo ligesom veganer og crossfitter, ikke? Pura. Og nu vil jeg lige undskylde til de lytter, jeg har trådt lidt over tæerne. De få lytter, der stadig hører efter den her bemærkning. Ja, ja. Jeg tænker, de kan godt selv grine af det. Jeg tror godt, de fleste veganere ved, at de... De ved godt, de er veganere. De ved godt, de er veganere, og vi andre ved det også godt. Fordi de siger det hele tiden. Og jeg har selv gået til CrossFit, så jeg ved også godt, at folk, der gik til CrossFit dengang for 10 år siden, de skulle også nok... Jeg går til CrossFit, og så skal jeg lige lave 10 burpees. Det kan jeg godt, men vi sidder og spiser. Du er jo stop. Du kører på motorvejen. Lige præcis. Du er på vej til Fyn, for fanden. Sæt dig ind i den bil. Ja. Så nej. Det var lidt med et glimt i året. Og jeg ved jo godt, at det kunne godt være provokerende. Mm. Og min kære brygger, Kasper. Den falske Kasper, som jeg for evigt vil kalde ham. Jamen, det kan vi godt sige. Der er både, så er der den falske og den tredje, Kasper. Men bryggeren himself, han sagde prompte, da jeg foreslog det her navn. Ja, så er det også det sidste pun, vi laver. Og så det er slut med puns. Så må vi have det sjovt. Vi må godt have det sjovt, men det er jo så der, det må... Ja, nu har jeg delt efterfølgende, jeg har lavet de her tre regler, men det skal være poetisk, sjovt eller genkendeligt. Og nogle gange er der selvfølgelig også et overlap. Men dumme puns, det havde vi faktisk lidt sagt nej til at starte med. Og det var sådan lidt med... Det bliver måske lidt for fladpandet en gang imellem. Hmm. Kan det godt blive, uden at nævne nogle andre navne på hverken bryggerier eller kølnavne, så bliver det nogle gange lidt dumt, og det kan jeg godt følge med. Og det var, vi vil måske bare gerne vise, at vi var lidt mere seriøse med det. Hvis du skulle komme med et navn på en øl, hvad skulle det så være? Og hvad skulle det være for en slags øl? Puha. Altså, jeg har jo snakket meget med min kære mor om at lave en godnatbar. Og nu skal bare høre, nu er det tredje gang, du siger, jeg skal være sikker på, du siger din mor, og ikke din bror. Min mor. Din mor, ja. Min kære moder. Ja. Ja. Hun lærte jo, at jeg godt kunne lide øl, og jeg havde lært lidt om at brygge øl tilbage i gymnasiet. Jeg havde en ølbryggerlav, som vi lavede. Og tænkte, i dag skal vi da lave vores eget bryggeri. Jeg tænkte, ro på. Jeg er bare bartender. Det var en meget støttende forældre. Ja, ja. Det...
selv min mor godt igennem tiden. Men der sådan en, jeg blev inspireret af Nightcap, men også af andre gode sådan, mørke øl. Jeg har altså fyrsøl drukket meget. Og når du siger Nightcap, så er det Dry and Bitters Dry Stout, ikke? Jo. Ja. Lige præcis, som jeg faktisk fik ret god kærlighed til, dengang den var på skål. Men også Dark, eller Dunkelweiss, har været meget min stil. Det skal være mørkt, men uden at være røg og, og stav. Men hvad skal den hedde, Nicolaj? Og det er et godt spørgsmål. Jeg har stadig ikke fundet ud af det. Helt personligt, man kan sige, så nogen har hørt meget Steve Miller Band. Så Abracadabra er ligesom, ligesom Houdini, sådan lidt magisk trick, sådan nu laver lige det en spilletræk, ja. Og så, så forsvinder man bare. Ja, så tager man sådan en, og så... Ja, så laver den lige Abracadabra, så er jeg væk. Så Abracadabra kunne være et Abracadabra beer, eller... Så er vi tilbage til de fladpandede ponds, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Det må man godt en gang imellem, ikke? Abracadabra. Abracadabra. Ja. Nej, nu blev det for meget. Ja, præcis. Jeg finder selv ud. Ja, men selve typen Dunkellager har jo altid været også den lidt mere bløde stil, hvor altså Dunkelweissen bliver meget sød. Dry stouten igen lidt tørre, men stadig den sødlige stout lidt mere, så Dunkellageren har måske lidt mere bitterhed, men stadig den der tørhed fra lageren. Og sådan. Hvad med sådan noget, hvor et eller andet ordspil, der måske handler om det der, der handler om det her med seng. Altså der findes jo, ser jeg på min teenage datter, hun har sådan en hårspray, der hedder Bedhead. Ja. Det er simpelthen som, jeg ved ikke, du måske stadig i segmentet, men jeg er i hvert fald long gone. Men hvor man simpelthen kan få det til at se sådan lidt tjavset, morgenhårsagtigt. Okay. Så kan man måske have noget, der hedder et eller andet, også med noget bedbier, bedder, bedderbier, men er det for tæt på sådan en bedwetter? Ja, okay. Ja. Det er sådan en, der siger seng. Ja, det skal man ikke. Drikker man tilpas mange, så kan det godt være, man når derhen, også med alderen. Bedderbier. Altså, hvis det er bare dans, så er det jo ligesom tilbage til far Sofia, ikke? I sådan en godnat bajer. Har du børn, så kunne det hedde far til bier. Ja, tre, men altså... Han hele serie far til bier, og så han godnatbajer, godmorgenbajer. Altså, man bliver super træt af at putte børn, generelt, fordi så skal man sidde og være meget rolig, og det er for, jeg lige stættet ud her en time. Ja. Og så tænker jeg, så falder man i søvn, og så vågner man sådan klokken to, og sådan helt, jeg tror, man er udvildet, ikke? Så, er der nogen af dem, der stadig bliver ammet? Nej. Nej, okay. Nej. Vores yngste. Der findes jo ammestouts derude. Ammestouts? Ja. Jamen det er jo, jeg mener faktisk, at det er en betegnet som en gammel dansk stilart. Og nu er jeg jo ikke historiker. Jeg er jo blot brygger. Eller harmet. Eller heller ikke, nej. Men jeg ved, Christian Skovdal over fra Beer her på Bornholm, han laver jo en decideret ammestav. Jeg tror, den er omkring 5,5%. Det kan også være, den er lidt lavere i alkohol. Netop fordi, at det er til amne kvinder, så er det jo så selvfølgelig en mælkestav, så vil jeg huske. Og så er det, fordi det giver noget... Jamen, det går videre i mælken, og så sover børnene bedre, ikke? Så det er en tredjeparts måde at drikke børnene fuld på, og det kan også godt være, den røver. Så det er sådan en gammel dag med at putte snapsen eller lidt hovedet ind i gasovnen? Whisky til sutten, ikke? Ja, okay. Ind i munden igen, og så skal de nok sove fint. Ammestav. Tænker vi går hjem og googler det hver især, og så tager vi den igen næste gang, vi mødes til en eller anden sidste omgang. Så er vi ude i noget, lidt som whisky og andet sprit, så noget fadlager her. Men jeg synes jo også lidt, jeg kan mærke, Nicolaj, i dag, at vi vender jo tingene lidt rundt, og vi er jo fuldstændig ude for format, så nu vil jeg jo gerne spørge dig. Hvad skal du brygge af øl? Hvad skal den hedde? Hvad skal den opkaldes efter, hvis nu det var en sang? Ja. Det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål. Jeg, som jeg sagde, da jeg var sidst, jeg er jo utrolig glad for en nummer 16. Som er noget omkring en brown ale, så vidt jeg husker. Ja. Og også sådan noget, jeg tror, jeg fortalte sidst, da jeg lige havde været i Polen nogle gange og fået noget af de der Baltic Porters, som er noget stærk mørk stas. Altså, jeg synes, der er så meget smag i det. Lidt mere salt. Yeah. Der er jo international baltisk porterdag. Jeg mener det i januar. Okay. Det er første gang det kommer til Danmark. Vi har jo det er startet i Polen. Sjovt nok baltisk. Og vi har jo en ung dame, der hedder Anita, som er polak og flyttet til Danmark og giftet sig dansk. Og hun er så blevet ambassadør for
baltisk porter. Så hun skal stå for den danske baltiske porterfejring. Den dag kan jeg godt. Og det er januar, og jeg er jo kommet til at love, da vi åbnede bryggeriet. Du var jo forbi. Mm-hmm. Det var Nita også. Og jeg kom så til at love hende den dag, at vi brygger en baltisk porter til formålet. Så til januar engang, der har vi faktisk en baltisk porter. Så det kan godt være, at du skal ind over i forhold til navngivning af den her flotte, flotte mørke. Det kunne være meget spændende. Jamen, jeg kunne godt tænke mig måske noget... Ja, nu kan vi jo altid, jeg kan altid klippe i det bagefter, så det kommer til at lyde som om, at jeg er super skarp. Men hvad vil være... nu er jeg jo meget inspireret af, jeg lige i morgen, der kommer episoden fra Dagmars. Ja. Ude på, på Nørrebro. Ja. Fire unge kvinder, der har... Det gamle Brewers Inc. Var det, er det det gamle Brewers Inc? Ja, det var det gamle Brewers Inc. Men de har... en fantastisk... du har været der? Jeg har faktisk ikke været der efter de overtaget. Jeg kommer ikke så meget ud. Jeg arbejder over her hele tiden. Ja. Men de åbner faktisk sådan stille og roligt sådan lidt i dag, men i morgen er sådan efter sommeråbning. Ja. Og indenfor, og det fortæller Ida også på podcasten, der har de sådan en fantastisk... hvad kan man sige? Sådan aubergine, mørk oliven farve. Og den sådan skifter i alt efter hvad for et lys der er. Okay. Så jeg tænker, der er måske sådan lidt andet purple... Purple rain? Purple, eller purple drain, men det er måske lidt for beskidt. Så tror vi bare, folk hælder ned i purple vasken. Brain, purple... Purple wave? Så du vil tilbage til ponsene, kan jeg godt høre. Ja, jeg er helt nede på... Badumti, ja. Ja. Så... apropos, nu kan vi godt snakke lidt frit. Ja. Dagmar? Ja. Har de fået ny fadelshane ting? Altså, hvordan er deres, har de fadelshaner? Ja. Det har de. Har de den der bue, som gør, at man ikke kan se bartenderen i øjnene? En bue? Ja, det var Brewers Inc. De havde sådan en, og jeg tør godt, jeg siger det også lidt for mobcasten. Jeg håber næsten, at han lytter med. Ja. Fordi de fik installeret sådan en bue, der sad lige i alles øjenhøjde. Så man kunne aldrig se bartenderen. Lidt eller den, vi har her på dialekt. Okay. Bare mere irriterende og større og tykkere. Og altså dernede, som du vil høre på podcasten, som du selvfølgelig hører mandag morgen kl. 00.01. Ja, selvfølgelig. Som en af de første, eller bare gå forbi. Dernede, der er tænkt over alt. Jeg kunne også bare gå ned forbi og sige hej. Ja. Ja. Det er... Du skal ikke sige det så. Du skal ikke svare på mit spørgsmål. Ja. Jamen, jeg kan bare gå derned. Skal du gøre det i morgen? Jamen, jeg skal til Viborg. Ja, men altså, inden da. Skal jeg på bryggeriet? Nu kan det også være, jeg skal skænke mig en øl. Ja. Så må I lige træde vandet. Ja, vi træder lige vandet. Det kan også være, så kan. Så får vi en session af bankage. Der bliver taget en nummer to. Fuck the police. Klassiker. Ja. Jeg kan bare et eller andet. Og faktisk på podcasten der på mandag, så fortæller Ida om, at de har simpelthen en drink, der hedder en motorcykel med sidevogn. Okay. Ja. Det er en lys Gambrinus med et dobbelt armbitter. Det er om, at lys Gambrinus er 10%. Altså... Det er noget af en sidevogn. Ja. Og noget af en vogn. Ja, så, så har de fundet på, så har de lavet... sådan, altså ligesom Dagmar tager det, så har de lavet sådan en bakke, hvor man de serverer nogle Dagmar shots. Og altså, de laver så mange sjove ting. Fordi de har sådan 2-3 lokaler, som man kan leje, og så kan man komme ned og have sådan et forretningsmøde i sådan lidt mere afslappet aktivitetsmåde. Ja, det er meget en koteletbar. Nu siger jeg det som, hvis man kender begrebet koteletbrund. Yes. Det der med, at det er lidt sådan sat ind imellem noget. Ja. Der er lidt sådan nogle lange gange, ja. Så der er mange sådan små private rum. Der er nogle gode kroge, men samtidig er der også et sådan godt fælles område, hvor man ligesom kan få folk ind, og så kan man få ud, og det har du har så ikke været, du har ikke været der efter de har åbnet. Nej. Nå, men deres toiletter, det må du se, når du kommer hen. Det er simpelthen sådan store tynde fustager, der er skåret op. Så er det de samme? Nå, det er de samme. Okay. Fra Brewers Inc. Og så var der sådan et spejl, der var, når man stod foran det, der var noget med noget lys. Eller, jeg forstod aldrig, Carsten forklarede mig det hver gang, jeg forstod det ikke. Men det er noget med, at når man står foran det, så er det et spejl. Når du fjerner det, så kommer logoet frem fra Brewers Inc. Hvad var de har fjernet det? Ja, det tror jeg. Jeg tror, de gør meget clean. Det kunne godt være, at det var så var Dagmar-logoet. Men det var sådan ret en eller anden sensor, og noget med noget lys, og jeg... Ja, det så ret sejt ud. Ja, okay. Meget futuristisk. Helt Star Trek-agtigt. Ja. Nå, Carsten, hvad har jeg? Nu nævner du øl og sidevogn. Men har du nogensinde prøvet at putte sidevognen i øl?
vi fik jo en kær dum idé på skolen dengang jeg var der, at vi hældte bare noget tjekkisk pilsen op i et 15-20 liters glas, cirka halvvejs op, ligesom man gør med det, man kalder en jagerbomb inde i byen, med god tjekkisk pilsner, og så vi et Fanta Branca shot, som var sidevognen. Men i stedet for at drikke med siden af, så popper vi ned i. Og så drak man det, som et lille shot. Og på en eller anden måde, så smagte det faktisk okay, fordi tjekkisk pilsner har jo bare noget god smag. Og Fanta Branca kan man jo også godt lide, hvis man kan lide Fanta Branca. Man køber den med sidevognen, fordi man kan lide det. Det blander sig egentlig meget godt. Og det er sådan en sjov lidt gimmick at køre en gang imellem, fordi pilsner er fanden, og det er jo altid dejligt. Ja. Men sådan lige at blande dem til sådan en farve. Jeg tror ikke, jeg ville synes, det var rart. Nej, jeg fik solgt meget godt på Gustav Hvid nede i Roskilde. Ja. Sammen med Robert og Søren. Nej, Rasmus. Ja, Rasmus. Søde Rasmus. Gode Rasmus. Han er fandme en god mand. Apropos sidevogn, så det er måske mere blanding end det sidevogn. Nu havde jeg jo min... Jeg havde noget bartender job nede på Mikkel & Friends for mange år tilbage. Og der havde vi jo sådan en vinkaraffel, det hedder det ikke. Det hedder en vinballon. Du ved, de der 20-30 liter. Så stod den på baren, og så var der lige lavet hul til en lille tappehane, og så kunne man ellers bare tappe kirsebærvin fra Frederiksdal. Au. Og så havde vi jo som regel altid Mikkel og Spontan. Den helt klassiske, clean, spontangærede. Ikke noget frugt i den. Der er jo lavet utallige frugtvarianter af den. Mm-hmm. Men hvis man lige tog fedt, kirsebærvin og spontan, så havde du en vinder. Okay. Det var sådan en staff favorite. Jeg tror aldrig, vi solgte nogle af dem, men det var sådan en staff favorite. Crazy. Da jeg var der, i hvert fald. Ja, fordi når man så er inde i bartender på en ølbar, så finder man på nogle sjove ting. Fordi man tør lidt en gang imellem at blande det, man ikke burde blande normalt. Ja, stout og barley wine for eksempel. Ja, det er jo ført til noget ret godt, har jeg hørt fra dig selv. Nu sidder jeg selv og lægger op til en anekdote, så tager jeg den også. Så smasker den bare. Og det er også fordi, vi sidder her, og vi har jo 8 øl på hanerne i den lille pop-up-tid, vi er i. Og jeg overvejer lidt at lade Nikolaj smage på Joke on the Thief, sådan her live for åben mikrofon. Ja, lad os gøre en halv barley wine, halv stout. 14%, hold op. Lige præcis. Det godt, jeg skal... aldrig været fan af barley wine i sig selv. Både og, kan man sige. Den har været... Det er meget, hvordan den er brygget. For det kan være meget sød, eller være meget bitter, eller meget harsk. Så barley wine har aldrig... Den har været svært at finde den helt rigtige. Hvor stouten i sig selv har... har altid været noget godt. Så du må lige fortælle, så Stout Wine, Joker and the Thief, 14%, hvad dækker det over? Når du siger, hvad dækker Stout Wine over, lad mig spørge? Jamen det er jo en sammentrækning af de to stilarter, der er blandet. Og det starter med, at jeg for nogle år siden finder ud af, at det er min yndlingsbryggeri fra USA, eller faktisk fra Alaska mere bestemt, har blendet en barley wine og en stout. Så det er lavet en barley wine, som jo er en bygvin. Og igen henviser jeg til Carsten Bertelsens vise ord og anekdoter og røverhistorier, som jeg ikke altid tror helt på, men jeg synes, det er gode historier. Så jeg vil gerne fortælle dem videre. Det der med, at der var en engelsk konge, der ikke ville have mere fransk vin, fordi han var i krig med dem. Og så siger han til sin dygtigste brygmester, at de skal altså brygge noget, der er lige så stærkt som vin. Og det var så begyndelsen på barley wine. Det var simpelthen krig. Og... det her bryggeri fra Alaska, de har så blendet en barley wine og en stout. Barley wine har de kvaliteter, jeg godt kan lide en barley wine. En engelsk barley wine er det, jeg godt kan lide. Det er karamel, og det er fedme, og det er sødme. Og det er lidt en dessertøl. Altså man kan godt sidestille den lidt med en protein. Ikke helt, den er ikke lige så sprittet, den er ikke lige så skarp. Men den har nogle kvaliteter, som protein også har. Og så er der jo stouten, som de fleste kender. Nu har vi lige snakket baltisk porter. Det er jo også over i den stil. Der er noget ristighed, der er noget kaffe, der er noget rugbrød. Der er alle de gode, mørke noter. Og så vores barley wine er så også lavet med lidt honning. Så når den har gæret færdig, så smider vi noget honning i, så den gærer videre. Og så bliver den jo selvfølgelig også ret stærk. Og så blender vi så de to øl, der er lavet. Og nu får du lov, nu får jeg jo så også din helt ærlige mening. Det er jo lidt noget andet, end vi fik før, kan man sige. Den smager utrolig dejligt. Den er meget blød, den er meget mild, og nu bliver jeg selvfølgelig også farvet af det, du sagde med sådan det her sådan dessert. Alle noterne. Men utrolig behagelig. Skal den være
koldere skal det være, den her temperatur, der hvor vi er? Det kan godt være, at du har fået... Nej, jeg tror, den må faktisk godt måske være lidt varmere, tror jeg. Nu har jeg jo lige... Det er ikke ærligt, så er det jo ikke den øl, jeg sælger mest af, når jeg står hernede og hygger til pop-up. Det er meget overraskende. Det er 14%, ikke? Ja. Jeg er også glad for, at du har givet mig en halv lille glas. I fik et 3/4 glas hver. Det er også... Og det måske, det kan godt være, at jeg måske leder ind i, at vi er ved at være færdige, fordi det er måske lidt en god hjemmeøl. Det er måske en sidste omgangsøl. Det er sådan den tunge. Det er, når man, den sender dig i seng. Hvis du starter med sådan en her, så kan du ikke smage noget bagefter. Så det er jo en, man slutter med. Ja. Men den er jo utrolig behagelig. Det har jeg aldrig fået før. Og er det et produkt, I sælger? Fås det som... Jamen det er jo... Fordi det er jo en sjov en, fordi vi lavede den jo første gang som en test, fordi jeg havde smagt den her fra Anchorage. Og så tænkte jeg, det prøver vi lige. Så vi har 200 liter stout og 100 liter barley wine, som vi tilfældigvis havde brygget på det tidspunkt. Og så releasede vi det, og så var det væk i løbet af 2 uger. Og det var ret hurtigt for os dengang, at vi lavede noget, der var væk på 2 uger. Vi havde en kunde, der ringede og sagde, har du mere? Jeg har 8 kasser tilbage. Jamen, dem vil jeg gerne have, siger han så. Og jeg havde altså kun lavet 20 kasser. Du kan få 4 af dem. Fordi jeg tænker, at vi skal også... Hvis vi bare sælger det hele til én kunde, så kommer vi jo aldrig videre. Mm-hmm. Og den var så brygget... Altså, stouten var brygget af vores gamle brygmester, og barley wine var en, vi selv havde lavet. Så den gode Thomas Schøen, han havde brygget en stout, og så stjal vi jo så 100 liter, og så kom den så til at hedde Joker and the Thief. Og så rykkede vi så videre, og Thomas fik et nyt job, og vi nåede faktisk at brygge den igen i stort batch med Thomas. Men min tanke var faktisk, at det skulle være en ny stout hvert år, så skulle det være den samme barley wine. Fordi i det her miljø, der er der, lidt ligesom i musikken, så er der det der med, at ja, det er en god plade, men den første var bedre. Så jeg tænker, hvis nu jeg laver så meget om på den, at det faktisk ikke er den samme, så når folk siger, at den første var bedre, så kan jeg sige, at den første var også noget andet. Så nu er det faktisk blevet sådan, at stouten går på tur. Og sidste år var det Jens fra Spike Brew, vores Hvidovre makker, der fik lov at brygge stouten. Og så i år er det René fra Lille Bryggeri, lige uden for, jeg tror det er Prængstrup, uden for Ringsted. Prængstrup, ja. Jeg husker rigtigt godt. Så den skal vi brygge her snart. Så kommer han ned og brygger en stout, og så brygger vi vores famøse barley wine, og så blender vi på livet løs. Og nu har vi lidt større anlæg, så de der 200 liter, vi lavede for 3-4 år siden, der ryger vi sgu nok op i tættere på 2.000. Wow. Okay. Og så får vi så også for første gang udgivet stouten og barley wine separat af planen. Okay. Så du både får stout, barley wine og blend. Meget behageligt. Jeg er super overrasket. Jeg tænker, at hvis man har en middag eller har brug for noget andet, som ikke skal være alt for tungt til desserten, så kan man jo sagtens servere det her. Ja, for det er den, jo en dessert, modsat the dark side of bracket, kan man sige. Hvor bracket er mere lysøl og mjød, som ofte er meget lyst og lidt mere gyldent. Så det er lidt den mørke side, med lidt mere røg og lidt mere blomme til honningen. Til, ja, så smid den ved siden af noget vaniljeis. Ja. Så har du en venner. Lækkert. Sprød og faktisk også en citronsuppe, det må godt, fordi den er så lidt tungere. Er det så måske det alternative sidste omgang, vi har i dag? Men så er det jo der, hvor man så lige trækker den der kasse frem for under scenen og tænker, skal vi ikke lige have en at gå hjem på? Hvordan får man så renset? Du sagde, nu kan man ikke smage noget efter det her. Hvordan får man så renset paletten? Ja, normalt vil jeg jo tage en pilsner. En sour. Jeg kunne godt se det danske udtryk. Det var helt forkert. Jeg vil nok tage en sour, fordi så får du ligesom noget syre ind, og du får ligesom fjernet alt det fedt og sukker og generelt smag, du har i munden. Det er lidt ligesom at børste tænder. Bare mere behageligt og mere velsmagende. Det var den sæson. Og så var det lidt længere. Ja, sæsonen var jo lidt en blanding. Det er lidt mellem sig og lidt mellem pilsen. Den er okay. Sæsonen er ikke helt funky nok til at kunne det, synes jeg. Men mellemtonen. Så i og med, at jeg ikke rigtig har noget surt i øjeblikket hernede. Jeg har noget surt, det er så ikke mit eget. Man kunne sagtens tage Herslås hø. Den har jeg jo faktisk på lager hernede. Eller de har på lager hernede. Mm. Nu lader jeg bare som om, det er min bar. Ja. Det er det, du er alene hjemme. Ja, jeg er alene hjemme. Jeg er cheferne, jeg er taget på ferie. Ja. Men jeg har jo Herslås hø på lager, så det vil være et godt bud på noget, der lige renser paletten. Men de fleste
bryggertyper, de drikker jo slet ikke sådan noget mørkt pjat. De drikker bare pilsner. Så der er måske to bud på sidste omgang. Enten skal man have noget, der lægger en ordentlig søvn, eller så skal man bare have en pilsner mere. Jeg vil gerne smage den der høje i hvert fald. Lad os gøre det sådan. Tak. Så drikker vi lige den, så stopper vi med at optage, så kan vi tale frit bagefter. Lad os gøre det. Og den er selvfølgelig Mark. Så lader jeg. Får vi ikke fad? Skal vi have noget, hvad hedder det, ASMR? Er det ikke sådan, de unge siger? Nå, sådan hvor det bliver sådan virkelig hældt op og... Skal vi lige rydde op i den der? Du sagde, at du skulle tage en ordentlig slurk. Jeg skulle tage en ordentlig slurk. Det, i hvert fald, hvis vi fortsætter lydsporet. Men du skal bare gøre det i eget tempo, tænker jeg. Ja. Jeg kan jo ikke... Jeg kan godt sige lidt om Mark Fadlæder, tror jeg. Det kan være, at du kan supplere, hvis jeg siger noget forkert. Wow. Det er jo ikke vores, men det var jo noget med, at der var noget hø indblandet i brygprocessen, og det måtte man ikke rigtigt, fordi det er ikke en fødevare. Så de havde faktisk her, så du havde en slåskamp med fødevaremyndighederne i forhold til at få lov at brygge den her øl og udgive den som værende en fødevare, fordi der var hø i. Og det var vist mest foder. Jeg er ikke helt med på historien, men det var noget af den stil, så det er jo sådan en spontangæret øl. Så det er jo den traditionelle syrlige øl. Jeg siger, hvor syrlighed er normalt i en altså spontangæret og i en lactobacillus-fermenteret syrlig belgisk lamskøl, med kommer fra bakterierne fra ydeskallen af kornet i en lille sok, man popper ned i øllet. Så at, behøver man jo ikke få det fra kornet, man kan sagtens få det fra høet. Så jeg vil sige, at bruge høet fra det korn, man har brugt til at brygge øllen, og så have høet til over, så man har en marker, og tage de bakterier, der er der, altså lactobacillus, og simpelthen bruge det til at syrne sin øl på. Synes jeg jo er en god måde at bruge alle sine råstoffer på. Stråsmagen, som man kan få i mange blandede kölsch, kan også syre ind i den her syrlige smag, som man har lidt af det hele. Så at bruge strået til at syrne med, synes jeg faktisk er en genial måde at gøre det på. Så man har alle sine råstoffer med, når man endelig har afskallet og maltet sit korn. Og så bruge strået der i stedet for til at syrne med. Igen en rigtig god syrlighed til et ellers ganske udmærket bryg. Godt bryg. Men det er jo også det der gør en syrlighed som den her ret fantastisk. Nu har jeg jo holdt en del ølsmagninger og været med til en del ølsmagninger gennem tiden, hvor at så sidder man en flok nørder og drikker en masse tunge øl. Lidt a la Joker and the Thief. 10-14% nogle gange endnu stærkere. Og så tager man lige, så tager man tre af dem, og så tager man en syrlig som den her. Og så er man jo klar igen. Jeg har... Så starter man forfra med pilsneren, hvidøl, IPA, og så op til de stærke igen, og så tager man lige en tur igen. Den er næsten, næsten sådan eddikeagtig i forhold til de andre. Ja. Jeg har mange gange holdt ølsmagninger inde på skål. Det er faktisk det, jeg dykker mest af. Jeg elskede at servere øllet, vi havde for vores gæster. Og typisk så var der fire øl, man kunne servere. Der var en hvidøl til starten med, fordi alle i Danmark har faldet for en pilsner. Enten Tuborg, Carlsberg eller en af de andre lækre pilsner, man kan få i Danmark. Så vi startede med hvedeøl, lidt tungere, over en IPA for at få med humlebitterhed. Og så var det belgiske for at få sødmen, enten lyst eller mørkt, eller efter hvad folk var til. Og så en god klassisk stout, for ligesom at slukke tørsten. Men med stouten har jeg altid serveret lidt på bonus et lille tasterglas af vores surøl. For jeg synes, alle skal smage en surøl for at prøve det. Men jeg kan heller ikke servere et helt glas, fordi man skal ikke lade folk gå med sur smag i munden. Men det er heller ikke alle, der har lyst til at drikke en stout, en helt stout, og så vil jeg gerne tilbage til noget andet. Men det der med stout, det er, når du først drikker mørk øl, så kommer man ikke rigtig tilbage fra det. Once you go black. You don't go back.
Det er noget, vi har i ølverden i hvert fald. Og derfor vil jeg altid tilbyde det her lille stykke sur øl. Mm. Gerne en Duchesse de Bourgogne, hvis vi har den på fad. Eller en Rodenbach Grand Cru. Grand Cru er også to gode valg af flamsk øl. Det er gode begynder øl i forhold til sur øl. Jeg har jo to selvom kammerater. Selvom de er meget vedkepræget, ligesom den her. Så har jeg jo stået for begge sider, fordi jeg har en kammerat. Han kan slet ikke lide det flamske. Han synes, det der eddike, det er helt forkert. Men min far kan ikke lide sur øl. Og han kan godt lide flamsk øl, den her lidt med eddikesyre. Mm. Der har jeg sådan den begge sider af sagen. Nogen kan virkelig lide den, andre kan ikke. Men jeg siger, hvis folk synes, at den her mørke øl er lidt for hård, og de gerne vil tilbage og drikke den der IPA, de godt kunne lide tidligere, eller pilsneren, som man ikke har fået endnu, men så sammen lige efter den mørke øl der, smager man lige på den her surlige øl, skyller det som ingefær til sushi, og så renser paletten, og så tilbage til det lyse øl, som man måske godt kan lide. Mm. Eller tilbage til måske bare en brown ale, eller noget lidt lettere, end den der helt mørke. Jeg hjælper jo Tribeca i Nordvest, hvor jeg bor, med nogle smagninger en gang imellem. Og der plejer jeg lidt at bygge det op, som du gør, men jeg plejer faktisk at smide den sure ind i midten. Ja. Men jeg plejer til gengæld også fra start af at love folk, det er som regel en 30 mennesker, der kommer med. Jeg plejer at love dem, at vi skal nok nå at blive uvenner i løbet af dagen. Og det er jo mest fordi, jeg godt kan lide at skubbe lidt til folks opfattelse af, hvad øl kan og skal gøre. Og det er også lidt det, jeg prøver på i dag, synes jeg. Du lykkes med det. Det er ikke ubehageligt. Og godt, det er jeg glad for. Jeg plejer at sige, at vi skal være lidt uvenner, så vi kan blive gode venner igen bagefter. Ja. Og det gør man jo så vel over den. Ja. Og nu har vi jo taget den syrlige, så vi kunne godt vende tilbage til sæsonen eller bilsæden. Ja. Men jeg plejer at køre den med den sure i midten, og så tager man lige en blank eller en hvedøl igen. Og lige sådan, kan I huske, hvordan det var, den gang vi var gode venner? Ja. Og så plejer jeg at bygge på med noget brown ale og sådan noget stout. Og så, de har som regel altid noget pastry stout, kage stout, altså i den søde, konfekterede ende, tror jeg godt, vi kan kalde det. Og så 60% synes, det er det fedeste i verden. 40% er sådan, skulle vi ikke bare have en bilsner igen? Men så er man jo heldigvis på en bar. Så der har vi simpelthen tre gode læringer for i dag. Dels, hvordan skal man opbygge den perfekte ølsmagning, blive uvenner for at kunne blive gode venner igen. Vi har lært, der er noget, der hedder Baltic Porter Day, som kommer. Ja. Hvor kommer det til at blive holdt henne? Jeg ved det faktisk ikke helt endnu. Vi kommer jo nok til at råbe lidt om det, når vi kommer tættere på. Men fordi nu har jeg givet håndslag på, at vi skal bruge en Baltic Porter. Jeg er allerede begyndt at gå og tænke på, om vi skulle lave sådan en kort fadlæring til den, bare for at gør det lidt vildere. Jeg ved ikke, om vi kan nå at brygge den, fordi vi har et lidt stramt brygprogram. Så jeg ved også, at jeg skal sætte den ind senest december for at have den klar. Og så bliver den ikke fadlæret. Men det bliver en gang i januar, og jeg kommer til at råbe højt om det. Jeg ved, Anita kommer til at råbe højt om det. Amager Bryghus er også med. Og så er der et par stykker mere, men jeg har simpelthen glemt, hvem det er. Og den sidste ting er selvfølgelig, hvad er den perfekte sidste omgang, eller godnat, eller sov, hvad er den perfekte sidste omgang øl? Det kommer jo an på, hvem du spørger, ikke? Ja. Og hvad du har lavet, inden du skal drikke. Har vi siddet her, hvad synes du i dag, nu har du fået smagt et par øl, hvilke af de her tre vil du helst have som sidste omgang? Noget lettere, som du siger. Jeg tror også, jeg peger på sæsonen. Ja. Men jeg peger mest på sæsonen, efter jeg har prøvet de andre ting. Altså, jeg har prøvet de her ting, fordi hvis det så har jeg sagt, så er det bare været, så ved jeg, at jeg er gammel nok til at skal op og tisse kl. 3 ja. Og kl. 5. Men så er det jo bedre, det kommer også an på, hvad man skal. Hvis man skal være fuld, skal man bare tage et par 8'er der på 14%. Så skal man ikke tisse så meget. Men sidder man i et godt socialt lag, som vi gør nu, så er jeg jo også mest tilbøjelig til at tage en sæson. Fordi den er, nu siger jeg kun, pilsneren er jo som regel 4,6%, og den her er altså 6%, så den er jo stadig højere end en almindelig pilsner. Men hold kæft, hvor smager den godt. Så det er nok den, jeg tager en ekstra ind. Jamen lad os sige skål og få en sidste omgang af sæsonen i hvert fald. Skål. Jeg håber også med på den så. Ja. Og tak fordi du kom forbi. Tak fordi du kom. Hej du, det er Nick her, verden på podcasten sidste omgang. Først vil jeg sige tak til dig, fordi du lytter med på mit lille hobbyprojekt sidste omgang. Det er jeg rigtig glad for. Jeg vil også blive meget glad, hvis du vil gå ind på din podcast-app, eller hvor du nu lytter til sidste omgang, og give mig 5 stjerner for podcasten, hvis du altså synes, jeg fortjener det. Dernæst, så kan du følge mig på diverse sociale medier. På Instagram skal du søge efter sidste omgang, og på Facebook hedder hjemmesiden, ikke så overraskende måske, sidste omgang.
Jeg er også på TikTok under, ja, du gættede det, sidste omgang. Til sidst så vil jeg sige, at hvis du godt kan lide podcasten, så send et link til nogle af dine venner, eller måske en gammel skolekammerat, som du engang gik meget i byen med. Jo flere, der lytter til podcasten, jo bedre mulighed har jeg for at udvikle programmet og finde på nye og gamle værtshuse og barer, fyldt med originale historier og spændende personer. Det var alt for denne gang. Vi høres ved, når det er tid til sidste omgang.